Jeg tror, jeg skal være far. Tillykke. Hej, mor. Så skal du være mor. Nå, hvad fanden lige, mand? Ja. Okay. Så datter der på Louise Trip. Han skal være far nu. Må sgu sørge for, at den får en ordentlig uddannelse. Du kan ikke kende mig? Nej. Nej, jeg har set dig nede i videoforretning dernede. Det er ikke det, vi har talt om. Hvad mener du? Ja, det er barnet. Så kunne vi se en film.